masse fotografer. Men kære alle sammen, det her er fantastisk. Jeg har fulgt med derhjemme, og jeg synes, det har været fantastisk nervepirrende, og det ved jeg, I også synes. Og I kender jo det endelige resultat, men uanset hvad, så er Dansk Folkeparti styrket. Jeg synes, det er fantastisk flot, og jeg vil gerne sige mange, mange tak for en utrolig god valgkamp. Et godt hold. Enighed. Det har simpelthen gået over alt forventning. Jeg har med glæde, optimisme, arbejdsomme folk, hvor har de været vidunderligt. For dem har vi jo mødt nogle stykker af. Når de har talt nedladende, så har vi smilet og været venlige. Når de har talt bogstavkombinationer, så har vi talt om omsorg for ældre og syge, stram udlændingepolitik, mere politi på gaderne, bedre dyrevelfærd. Når de har lavet kovendinger, så har Dansk Folkeparti stået fast. Når de har talt elitens sag, så har vi talt det danske folks sag, og det er det, vi skal blive ved med, uanset hvad. Vi er partiet for alle. Vi er partiet for lønmodtagerne, for direktørerne, for de selvstændige, for landmændene, for arbejderne, alle dem, der vil noget godt for Danmark. Vi er ikke elitære, vi er folkets parti. Det er Dansk Folkeparti. Det er alle, der har været med til at give det her resultat. Hvor mange dage siden var det, vi lå til 17 mandater? Er det 2-3 dage siden? Hvad står vi til nu? Hvor er det bare flot, og hvor har vi grund til at være glade, og hvor er jeg stolte af jer alle sammen. Hvor er jeg stolt af at være formand for Dansk Folkeparti. Demokratiets højborg. Naturligvis gør vi det. Vi sagde sidste gang, at Landstingssalen var vores. Det er den også ved det her valg. Lad os blive ved med at være det. Vi går ikke ud på caféerne. Vi går ikke ud på designcentrene. Vi bliver på Christiansborg. Det er der, man fejrer valgaften.